Vi skal til Serbien, og vi har håndbagage, og så har vi en kuffert, som skal tjekkes ind. Den kuffert, den ligner alle andre, så det skal vi have gjort noget ved. Og set op. Okay. Nu går vi i gang. Nu har vi malet sølv, og nu skal der noget guld ind i midten. Og hvis man er den gode seer, så kan man se det mit logo. Og som sagt, så skal den bare kunne kendes. Kønhed, det tæller ikke så meget med. Hjem igen. Ja. Hallo. Hallo. Hej. Okay, så det der er. Klokken den er 9 nu, og vi skulle faktisk have fløjet nu. Men vores fly er blevet forsinket, og det har så gjort, at vi først skal flyve klokken 1 i nat. Men check-in tidspunktet har været det samme. Så vi tog derind her for nogle timer siden ved 7-tiden, og så tjekke vores bagage hen, og så vi kører tilbage til Roskilde, og så tager vi det derind her nu om lidt igen. Vi er klar til at køre igen, så vi ses ude i lufthavnen. Bare på vej til terminal 3, som er den der. Skal vi dreje? Nej, vi skal ikke være så dry. Fordi vores fly er forsinket, så har vi fået sådan nogle 30 kroner hver af flyselskaber til at bruge. Men everything is closed. Får jeg lige lidt ansigtsløften. Og så jeg går hen og tager noget virkelig dyr Estée og putter ned i en af mine poser. Kom det på video? Ja. Så for satan var fart på, mand. Vi fandt det kraftedeme. Yes, mand. Vi skal simpelthen i bus. Lige nu har jeg faktisk lyst til kyllingen nuggets. Tror du ikke gider at køre i bus? Nej, det gider jeg. Vi er de sidste igen og igen, og... Klokken den er 10 over 9. Nej, 10 over 1 hedder det. 9 over 1. Klokken den er 20 minutter i 5, og vi står ude og venter på en bus, som kan køre os til vores Airbnb. Ja, YOLO. Der kommer han jo. Vi er fremme, og 5 timer for at lave en døgner. Hvad er klokken egentlig, synes? Næsten 6. Næsten 4 timer for at lave en døgner. Men det gider jeg ikke. Jeg er træt nu faktisk. Klokken den er 6. Godnat herfra. Hej bro. Fit of the day. Yes. Nu går vi. Vi har ikke lige fået filmet så meget, men i går der var vi sgu lidt trætte og sådan noget. Og vi gik bare rundt i byen og så lidt. Men vi er på vej over til en ny Airbnb, og så skal vi være der. Og så kommer mors veninde i aften, som er fra Montenegro. Vi er på vej derude. Hvad så? Det er varmt. Nej, det er da kraftigt. Vi er på vej start. Julemand. Så er det kliptid. Vi har lige bestilt pizza, og vi skal spise lige om lidt. Ej, det er løgn. Good morning, my neighbors. Hvad fanden er nu, siger? I dag, så skal vi væk fra den her by, fordi der kommer Nina, mors veninde, og henter os. Og det betyder, at vi så skal køre væk, fordi jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Men det finder jeg ud af. Vi er i en lille bitte by, og vi skal over til sådan et lerhus. Ser hvad det er, når vi kommer derover. Ja, lige nu er vi bærer, når vi finder noget mad. So that's gonna be good. Prøv lige at kigge den her. Det er en flodbold. Det er jo en fodbold. Men ikke. Jeg vil lige høre her. Det er virkelig et chok. Der er lyd, som vi kender fra før. Fra 43.
faktisk ikke, hvad der er. Men nu kigger vi på det, og er vi der. Jeg vil gøre mig. Mig og Sos, vi tager ud og sejler nu. I this boat. Bare hive det der reben også, altså. Men hvordan kommer vi ud af den her lille lagune? I ror bare. Og lidt længere ned-agtigt. Jeg synes, I har styr på det. Og du var god, at du fandt den der. God tur, god svømmetur. Så er der jungletur. Håber vi ses igen, drenge. Malo visoko to. Vi skal skifte bil, så nu skal vi have tømt bilen. Hvor er den fin. Men det kan godt være. Hey, har du fundet? Pitstop. Vi skal æde. Okay, så hvad er det, vi skal nu? Vi skal til koncert. Koncert med en anden serber, som ikke aner, hvem er. Det skal nok blive skidespændende. Det er ikke godt. Ja, musik er lort. Vi endte op et sted i Serbien, og nu skal vi se, om vi kan komme ind på det her hotel. Og ellers så ved jeg ikke, hvad vi gør. Klokken den er, hvad er klokken? 1? Ja. Det er morgen igen, og vi skal væk fra det her hotel, fordi nu kører vi 3,5 timer til, hvor vi skal være i Montenegro, og der skal vi køre hen nu. Hvad med lån? Fik en kirkegård. Hele min familie er gået i 6 år i mode. 2,5 meter lang badebassin. Det her underligt noget. Ja, Sofie er enig. Velkommen til Satisfying med Albert. Og så har vi sådan en lang en her. Så har vi sådan en kylling her. Og så har vi sådan en her. Og de her... Så har vi de her ansigter. Dem så. Så har vi sådan nogle... Det virker ikke så godt, den her. Hvor? Og i sådan... Yes, let's go. Vi er på markedet. Vi har både været på markedet og købt 17 poser og købt et kæmpe vandbassin. Og vi har kun det her, så... Der kan vi se, nu ryger kartoflerne ind enkeltvis. Nej. Og lidt ned i skoene og... Vi ser 3 kunder på det. Ja. Ja, det er flot, du. Nu skal fartesten testes, eller... Ja. Er den god, så hvorfor er den god? Fordi at her er der prøvet at komme bilen ud i den sød. Ja. Og så skulle der være noget gult til der. Ja. Og så er der sådan nogle rifter, som også skulle være der. Ja, og så er den spændstig. Ja, nemlig. Og det er perfekt. Nemlig. Ja, og så er vi ramt Montenegro nu. Tak for at se med. Jeg må dele videoen op i 3 dele, vi også rammer Montenegro og Bosnien. Så derfor slutter videoen nu. Men vi ses i næste video, hvor den står på Montenegro. Vi ses. Hej.